Niels Bohr er jo en af vores helt store danske videnskabsmænd og personligheder. Så derfor er det kun med ærefrygt, at jeg træder i hans sko og skal prøve at give den ud for ham. Altså Bohr og Heisenbergs relation til hinanden, den opstår jo ved en pudsighed. I 22 kommer han så til Göttingen og holder et foredrag. Jeg ved ikke lige præcis, hvad foredraget gik ud på, men i hvert fald så er Werner Heisenberg til stede i Göttingen under det her foredrag, og han springer så op og markerer og siger, at Niels Bohr har regnet forkert på tavlen, hvorefter Bohr selvfølgelig fatter interesse for ham og inviterer ham til Danmark, hvor han så kommer som og bliver så hans assistent. Vi har jo været i den heldige situation, at vi faktisk blev inviteret ud på Niels Bohr Instituttet og så auditoriet, og vi så Niels Bohrs arbejdsværelse, og jeg har det jo altid sådan med, altså jo mere research man kan få kradset op under neglene, jo mere har du som skuespiller med dig. Og det var i hvert fald super inspirerende at se. Så det har været en stor oplevelse at være inviteret indenfor på Bohr Instituttet.